verdens mest nøgne mennesker. Men dog ikke, måske ikke universets nøgeneste. Nøgenheden ligger jo overalt, spredt rundt på kloden. Folk får tydeligvis bare ikke lov til at udnytte den. Ligesom mig. Alle folk burde bruge deres nøgenhed. Alle burde være bare. Alle skulle være nøgne. Nøgen er godt. Man udtrykker sin frihed og sine indre sind. For eksempel kan man også blive lykkelig af at være nøgen. En af andre ting, der kan gøre en lykkelig, er dyr. Dyr er søde. Dyr er også altid nøgne. I modsætning til de divaer i USA, de render rundt med dyr i taskerne med tøj på. Ellers er alle dyr nøgne. Hvorfor kunne vi ikke være ligesom dyrene? Være nøgne. Vise vores personlighed. Som en ko. Den er nøgen. Når dyr er nøgne, har de det godt. Men hvorfor kan vi ikke også være nøgne? Så har vi det godt. Og udtrykke sin stil er også godt. Udtrykke sin stil i nøgenhed. Man kan være helnøgen, man kan være halvnøgen, man kan være nøgen på forskellige måder. Man kan også bare gå rundt i underbukser. Jeg kan også vælge at udtrykke min stil i min indretning. For eksempel på mit badeværelse. Det er det vigtigste rum i mit liv. Især når jeg skal bruge et toilet. Jeg ligger nogle gange og sover i badeværelset, sådan så, at jeg kan stå op om morgenen og beundre det. Mit toilet er fyldt med paljetter. Jeg elsker paljetter. Min håndvask er også paljetter. Men mit toilet er der flest paljetter på. De er sølvfarvede, og mit håndvask er de sorte. Derfor kan jeg godt lide mit toilet. Jeg elsker sølv. Paljetterne gør mig glade. Paljetterne viser min form for frihed.